Hallo. Velkommen til nu en episode af Take It. Ja, lige for tiden, som I nok ved eller kan se, så får jeg ikke oplevet det så meget, og grunden til det er fordi, at jeg er kommet på efterskolen. Men lige i dag er jeg kommet hjem, eller ja, jeg er kommet hjem på forlænget weekend nu, så jeg har lige tid til at lave et lille afsnit til jer. Og i dag, der skal vi have lavet recycler, fordi jeg skal til at have lavet noget scrap, så jeg kan få lavet noget YouTube-mat og noget hurtigere. Og der skal jeg bruge almindelig smoothstone, og det mener jeg, at jeg har noget af. Jeps, det havde jeg. Og så skal jeg bruge en machine block og så en electric circuit. Fordi det går simpelthen for langsomt med at lave yo-yo matter. Hvis jeg nu laver 3, hvis jeg nu laver 3 recycler, dum. Trade recycler. Så skal jeg bruge jord. Oh, jeg skal lige sove. Dum. Ja. Ja, jeg, som sagt er jeg på efterskole, så jeg får ikke uploadet så meget, men jeg vil da forsøge, men jeg har tænkt mig at starte ude på efterskolen, eller starte med ude på efterskolen og lave nogle vlogs måske, fordi jeg endelig har fået en computer, eller en bærbar, min nye bærbar, som jeg nok ikke har fortalt, men jeg har fået en ny bærbar, og den har simpelthen webcam, så derfor kan jeg lave vlogs nu. Ja, så det tror jeg, at jeg vil gøre, og måske, ja, jeg ved ikke. Jeg vil i hvert fald lave vlogs. Måske en gang imellem. Jeg har brug for noget jord. Giv mig noget jord. Nu. Goddammit. Kommer der virkelig ikke noget jord? Jord. Goddammit. Så må vi sgu selv skaffe noget. Sådan. Glowstone. Så er det egentlig klar til at lave nu. I skal bruge 3 kompressor. Glowstone, var det ikke sådan? Ikke stået der. Og så jord. Og så refiner. 3 recycler. Så skal jeg lige sortere de her keys der igen. De kan komme derind, og jord, de kan komme herind. Åh, jeg havde noget jord herinde. Dejligt.
Men nu har jeg i hvert fald lært mit transmutation table. Men ja. Det jeg så skal gøre, det er, at jeg skal bruge en kondenser. Har jeg sådan en til at lægge. En energy kondenser. Nej, det har jeg faktisk ikke. Så skal jeg lige have lavet en. Fire stykker obsidian. Fire stykker stier. Mørkeblå. Lyseblå. Og grøn. Og så smooth stone. En kiste. Og en iron ingot. Så må vi se, om jeg kan huske recipeen i hovedet. Okay, det er mørkeblå, lyseblå. Nej. Det er sådan der. Og så det kiste der. Og der. Og der er det iron. Er det en... Åh, jeg glemte det. For helvede. Okay, jeg skal bruge 2 iron ingots. Sådan der. Så har jeg sådan en, og så skal jeg bruge nogle rør. Jeg skal bruge nogle wooden, og jeg skal bruge en helvedes masse engines, har jeg ikke det? Jo. Og nogle håndtag. Livers, og så skal jeg bruge nogle iron transport pipes, og jeg skal bruge nogle distribution pipes, og jeg skal bruge nogle stone transport pipes. Godt så. Er det mere, jeg skal have med? Det tror jeg ikke. I den der, og så lige en stack gear. Godt så. Så laver vi et system herovre, som får min mass fabricator. Hov, den skal ikke være der. Som får min mass fabricator til at lave lidt hurtigere yo-yo matter. Og det vi så lige gør, det er, at vi sætter allerførst energy condenseren. Sæt den her. Hov, for helvede, ikke der. Vi skal sætte den der. Og hvis vi så sætter et wooden transport pipe på der, hvor der så bliver suget ud fra. Dum. Lever. Sådan. Den skal så køre det ind i et ind i en nu skal jeg lige huske hvordan det er. Den skal så have en distribution pipe på, og så
Pis, det skal... Nej. Vi laver lige noget andet først. Og så distribution pipe. Og så recycler. Og... Og så almindelig. Nej, hvis jeg nu sætter en recycler der og en recycler der, så kan jeg godt sætte en der og så et almindeligt pipe der. Godt så. Den første her. Oh. Den første her, den skal så sende 2 i grøn. Kan det ikke passe? Jo, 2 i grøn. Og en i rød. Og så kommer der så en i grøn her. Og en i rød. Og så en i grøn. Jeps. Og så skal det så suges ud fra dem her. Og det bliver det med wooden transport pipe. Sådan der. Så skal vi have nogle engines. Nej, så skal vi have nogle håndtag på. Og så kan jeg sætte et håndtag der. Og jeg kan sætte et håndtag. Og hvordan skal vi gøre det her? Vi kan sætte et håndtag der. Pis, så glemte jeg at tænde det. Og så skal jeg have et håndtag der. Og så skal de bare have noget strøm, men jeg skal lige over og sove først. Så tror jeg, at det virker nu. Nu får vi se. Hvis de så skal... for helvede, så glemte jeg selvfølgelig ledninger. Eller strømkabler. De er der. Og så tager vi ned der, og vi tager ned der, og vi tager ned der. Er det så... Ja, så er der energi på dem. Så skal vi have lavet noget, der hedder en transformer. Transformer upgrade. Transformer upgrade, det er glas, MV transformer. Okay.
Den der kan ligge inden, jeg tror. Jeg tror kun, jeg skal bruge iron pipes endnu. Oh, også lidt stone pipes skal jeg også bruge. Ja, så skal jeg have glas. 5 stykker glas. Og jeg skal have en ME-transformer. Har jeg tilfældigvis det liggende. Pis. Machine block og 2 ingot cables. Okay, det er guld ingot. Oh, jeg har glemt at lægge det her op igen. Guld ingot, ingot og rubber. Godt så. Så har jeg dem. Og så mangler jeg MV-transformeren, der skal jeg lave en machine block. Og så er det egentlig bare glas, machine block. Og dem der, og hvad mangler jeg så? Et electric circuit, det har jeg herovre. Jeg har faktisk 2 af dem. Nå. Jeg skulle lige lave om til en MV transformer først. Dum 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 dum. Sådan der. Godt. Hvis vi så giver den her en MV eller en transformer upgrade. Okay, de er suget ud, og så får den stone på. Og den her får iron på, og så den her får stone på. Og så skal vi lige have fikset sådan der. Okay, så er jeg klar til at teste. Så ser vi så nu. Ja, kun et. Så ser vi, om den får lavet noget. Skal jeg et eller andet i hvert fald? Den fik lidt scrap der. Åh, det er dejligt. Når ens maskine virker.
Sådan der. Så skal vi bare se løgsovs. Se her. Men det der scrap der, det så kommer herned i går. Hvad ser den? Så skal jeg også have et iron pipe på her. Hvad sagde den? Virker det ikke? Vi fikser lige til næste gang.